Jeg vil fortælle om den største fejl, som historiestuderende de begår både i folkeskolen, på gymnasiet og på universiteterne. Og det handler om at bruge begrebsparet utroværdig og troværdig. I skal i stedet for bruge begreberne kildens udsagnskraft eller kildeværdi. Og her kommer en forklaring på, hvorfor. For at komme nærmere ind på det her, så vil jeg tage udgangspunkt i et eksempel. Og eksemplet det er en tale, som højrepolitikeren Karl Ploug han holdt i 1888, hvor han talte imod, at kvinder de skulle have stemmeret og være valgbare. Og han argumenterer med, at kvinderne de kan ikke styre sig selv, når de er oppe på talerstolen og sådan noget. De var i det hele taget alt for følelsesladet og sådan noget. Så vidt, så godt. Men vi skal tilbage til det her problem med, jamen, hvorfor er det dårligt at tale om troværdigt eller utroværdigt. Det handler først og fremmest om, hvad bruger vi den kilde til? Hvad er vores spørgsmål? Vi skal tilbage igen til kilden her. Ikke? Hvis vores spørgsmål er, hvordan kvinder de var i 1800-tallet, så er Karl Ploug en ret dårlig kilde til det her. Og man kan måske tale om, jamen, nogen vil måske sige, at han er utroværdig, men det er han jo sådan set ikke. Han levede jo i tiden som sådan, men han ved bare ikke særlig meget om det her, hvordan kvinder de var generelt, om mange vil sige noget andet. Så her vil jeg hellere bruge, at kildens udsagnskraft til det spørgsmål er ret dårlig. Eller kildeværdien er ret dårlig, fordi han har jo tendens, han er højrepolitiker, han vil ikke have kvinder i det politik osv. Omvendt, hvis vores spørgsmål til den kilde nu er, hvordan så Karl Ploug og hvordan så højrepolitikere på kvinder i 1888, så er kildeværdien jo egentlig ret høj i det her. Så det afhænger meget af, hvilke spørgsmål vi stiller til kilden. Det var den ene grund til det. Den anden grund til, hvorfor vi ikke skal bruge begrebet troværdig eller utroværdig, det er jo, at det ligger næsten i ordet, at man er troværdig eller man er utroværdig. Sådan er virkeligheden jo ikke. Altså alle har jo en vinkel at se problemstillinger fra, altså et spektrum, som kan gå her imellem. Så derfor hellere tale om en kildeværdi, der kan være super god, eller måske knap så god. Så kildeværdi og en kildes udsagnskraft er de rigtige måder at tilgå det her på. Husk det, det bliver jeres historielærer rigtig glad for. Og måske får I en bedre karakter til eksamen.